Jeg har brugt næsten hele mit liv for at arbejde for administrator med. Det kan man også se på måde. Okay. Jeg vil godt lide den stemme med dig. I andre? Vi stemmer på, hvad det hedder, vores kære Pontius som leder. Ja. Okay. Han udstikker selvfølgelig vigtige opgaver. Det vil sige, hvis han nu har nævnt, at han var i krig og sådan noget, så er det nok dig, der kommer til at tage ordet og sådan noget. Men det er ham, der administrerer de forskellige opgaver. Hvilket vil sige, at han også er den vigtigste at beskytte. Lederen skal beskyttes. Hvis ikke en gruppe uden leder er en gruppe uden morale. Så falder den fra hinanden. Et sind uden formål vil vandre i mørke steder. Nemlig. Har før set en sergeant, der blev hugget ned af en ork. Den gruppe, der var ikke så god bagefter. Nej. Og hvad vil sige, og sådan noget som med store våben igen. Når jeg blev ramt, det tager jeg ikke noget ud. Men, igen, det var nødvendigt. Det kunne lige så godt have ramt den som mig. Det er godt, jeg har godt ikke ventet, at den flyttede sig så sindssygt hurtigt. Nej, det er så igen en anden ting. Før vi går hovedløst ind, skal vi lære vores modstandere at kende, det kunne vi ikke der. Nej. Prøv at hvis I gør det. Jeg har noget at studere endnu mere i de her felter. Ja. Så jeg vil have meget nemmere ved at kunne sige det. Ja. Så, men nu er det bare altså et andet måned. Det tager mig nok lige et halvt måned at komme på helt den her forsikring igen, og så skal jeg genoptrænes. Det var det. Meget tak. Hvad vil I bruge tiden på? Træne! Bare træning. Altså, det kommer an på. Så studier. Kommer vi nogensinde tæt på en anden planet? Det studier. Nej. Godt så. Jo, men det er kun lige kort. 4 timer. Jakob, jeg skal lige have fat i det. Det er random planet. Okay. Det vil sige, ikke hovedplanet.